Velkommen til Study DIY's online kurser i akademiske studiekompetencer. Måske er det længe siden, du har skrevet en akademisk opgave sidst, eller måske har du slet ikke skrevet en akademisk opgave før. Kurserne her er gør-det-selv-kurser i forskellige studiekompetencer, som f.eks. akademisk argumentation, analyse og problemformulering. Du kan tage kurserne når som helst og hvor som helst du har netadgang. Hvert kursus er bygget lidt forskelligt op, men du kommer til at se og lytte, og så skal du genkende det, du lige har set og hørt om i forhold til nogle andres akademiske arbejder, og så får du til sidst mulighed for selv at skrive og give og få feedback. Blackboard-siden her er bygget op, så hvert kursus kan tilgås via menuen herover. Kursets nederste faner er forskelligt ekstra materiale. Det kan være eksempler på, hvordan man kan løse den stillede opgave. Det kan være litteratur, som du kan læse mere om temaet i, og de anvendte film uden stop-op-spørgsmålene. Du kan også se nogle af eksemplerne fra testene i fuld længde. Og hvis du foretrækker at læse og arbejde på papir frem for skærm, kan du hente materialet, ikke svarene, fra testene til udprint på papir her. Selve kurset åbner, når du klikker øverst heroppe, og består af en pakke med forskellige elementer, som åbnes, når du vælger den fane, der begynder med kursus i, det kurset nu hedder. Akademisk argumentation for eksempel har en række forskellige moduler, som er designet til, at du skal tage dem i rækkefølge, men det bestemmer du selvfølgelig selv. Det sidste af modulerne er en ultrakort evaluering af kurset. For dig, der på computerspilsprog kan kaldes gamer eller achiever, er der mulighed for at optjene point i test- og feedback-opgaverne. Pointene kan desværre ikke veksles til hverken karakterer eller rabatbilletter til fredagsbarn, men får du mange point, har du formentlig vundet en god forståelse af f.eks. Toulmins argumentmodel. Du kan se dine point i My Grades herover. Rigtig god arbejdslyst!